Ja, Maria. Vi tager den på den hårde måde. Jeg er rigtig sød som veninde, Maria, og jeg vil gøre rigtig meget for de mennesker, jeg holder af. Du har lånt min hest altid, som det var din egen. Jeg flyttede Bacardi, fordi jeg synes, du var for hård ved ham. Jeg kan ikke lide din hårde metode. Du er blevet bedre. Ja, tak. Ja, du er slet ikke god nok, hvis du tror det. Det kan godt være, du tror, du er en dronning af den akademiske ridde kunst. Min søde ven, jeg har reddet dobbelt så lang tid, tre gange så lang tid som dig. Hej Maria, jeg kan godt se din fejl, jeg er ikke idiot. Og du har fejl, og du har masser af Maria. Du kalder dig selv næste kærlig og kristen. Du er Lund Bacardi, du har aldrig nogensinde betalt så meget som en både 5 øre for at ride på Bacardi. Du tog ham med på kurset, du gjorde alt med ham, som om han var din egen hest. Det var han ikke, Maria. Det var mig, der betalte hele showet for dig. Det var mig, der startede din uddannelse op i akademisk ridekunst. Det har du fuldstændig glemt alt om. Nu skal jeg huske dig på det, Maria, fordi den her sag, den dør jeg ikke nu. Jeg vil fucking have mine penge nu. Jeg skylder dig ingenting, Maria. Jeg har aldrig nogensinde skyldt dig noget. Og jeg kommer aldrig til at skylde dig noget. Jeg har slet ikke sådan nogle mennesker i mit liv, som du er. Du er falsk. Du er ikke til at regne med. Du siger, du vil betale. Jeg har aldrig fået en krone af de 50.000. Maria, jeg er så færdig med dig. Denne her lille intriger, vi har sammen her. Ja, det er jo, hvad man må forvente ind imellem. Og lige så sød jeg er som ven. Lige så mega dum er jeg her som fjende. Og nu har du mig som fjende. Take it or leave it. Du har selv valgt, Maria. Du skrev til mig, at du får ikke en krone. Nej, det havde jeg heller ikke forventet, Maria, fordi så havde du nok brudt sammen på lang tid siden og sagt, hvordan må jeg betale de penge af, Susanne? Jeg har ikke 50.000. Nej, men så må du, kan du bare betale det, du har, Maria, selvfølgelig. Altså, Susanne er så skidehamrende sød. Men der er grænser, Maria. Der er fucking grænser. Og hvis du tror, jeg elsker dig ud over dem, så tager du fuldstændig fejl. Jeg holdt meget af dig, Maria, og jeg synes, det er, jeg synes, det er noget pjat, det, at du du fucking parkerer en pige. Bær mig. Jeg spørger dig, vil du have taget billeder, når du rider? Eller video? Du vil have taget billeder. Det er så fint, Maria. Jeg skal nok tage billeder. Jeg har 45 i feber. Jeg er ved at køre galt, da jeg kører hjem. Jeg tager alle de lorte billeder. Sender dem til dig. Kører hjem fra Dorte af. Jeg har været kørt galt flere gange på Lejsåbærrettet. Det var gået så roligt galt, hvis jeg ikke havde været meget, meget heldig. Den der søde kristen pige er ked af, jeg må sige, hun falder fuldstændig til jorden. Hvis du er kristen, Maria, så er jeg Gud af Jesus. Du skylder mig 50.000, og du kommer til at betale, Maria. Og ellers så slipper du ikke for Susanne Holmbo. Take it or leave it, baby. See you in kitten. Bye, baby.